Det er nogengange lige så højt som en 3-etagers bygning, og det kommer til at få en længde på over 20 meter. Og det kommer til at veje mere end 30 tons. Det er mere end 10 voksne elefanter plus minus en enkelt. Og hvordan bliver den så stor? Jo, for det øjeblik, den brødre stæg på størrelse med en fodbold, begynder en livslang besættelse med at æde, der bevirker den tager 12 på om året, og det er bare på en kost bestående af bregner og nålesnår.